Hej, og velkommen til den anden video i undervisningsforløbet Digital Historiefortælling med Scratch. Her i den anden video skal vi snakke om, hvordan man laver en baggrund i Scratch. Jeg vil vise 3 forskellige måder. Først vil jeg vise, hvordan man kan finde en baggrund i Scratch-biblioteket. Bagefter vil jeg vise, hvordan man selv kan tegne et bitmap-billede. Og til sidst vil jeg vise, hvordan man kan lave en baggrund med vektorgrafik. For at komme i gang, skal du begynde med at logge ind på Scratch's hjemmeside. Det gør du ligesom sidste gang ved at gå ind på hjemmesiden, der hedder https://scratch.mit.edu. Når du er kommet ind på siden, så skal du logge på. Det gør du over i højre hjørne. Klikker på log på. Taster dit brugernavn. Og din adgangskode. Og så logger du på. Når du er kommet ind på siden, så kan du enten lave et nyt projekt. Det gør du heroppe i Find på. Så kommer du ind i Scratch-værkstedet, og så kan du give dit projekt en titel. Sådan, og så er du klar til at gå i gang. Du kan også vælge at hente det projekt, du lavede sidste gang. Så går du herop, klikker på dit brugernavn, mine sager, og så kan du finde det projekt, du lavede sidste gang. Det var det projekt, der hedder mit første projekt. Jeg klikker på det. Og så skal man klikke på See Inside, så kommer vi ind i værkstedet, og så er vi klar til at gå i gang. Det første vi skal prøve er at hente en baggrund fra Scratch-biblioteket. Det gør vi ved at gå herned i venstre hjørne. Nu er det spriten, der er markeret, så vi klikker lige over på baggrunden. Og så kan vi gå ned i billedikonet her, og så kommer vi ind i biblioteket med baggrunden. Her er en lang liste med baggrunden, som vi kan vælge imellem. Vi kan rulle op og ned, og vi kan også vælge nogle af søgeordene herover. For eksempel by, så kommer der nogle forskellige billeder, vi kan vælge imellem. Eller vi kan vælge eventyrslot, og så er der nogle andre billeder. Jeg prøver at vælge den, der hedder Castle 3. Klikker på den, og så OK. Og så kommer den ind i vores Scratch-projekt. Så prøver jeg lige at klikke på det grønne flag. Og så kan vi se, kan jeg få spriten til at gå frem og tilbage. Det var det, vi lavede sidste gang, hvor vi ved at bruge højre og venstre musetast kunne få spriten til at bevæge sig til højre og venstre. Hvis jeg vil have flere baggrunde, så kan jeg bare gå ind i biblioteket igen og vælge en anden baggrund og klikke OK. Så kommer den også ind i vores projekt. Så nu har jeg den gamle med koordinatsystemet. Jeg har den, der hedder Castle 3, og så har jeg den, der hedder Bedroom 1. Hvis jeg nu kommer i tanke om, at jeg alligevel ikke vil have den med, så er det nemt at komme af med den igen. Jeg klikker bare på krydset. Og så bliver den slettet, og så har jeg kun 2 tilbage. Det næste, jeg vil vise dig, det er, hvordan man tegner en baggrund selv. Vi skal stadigvæk sørge for, at det er baggrunden, der er markeret. Og så går vi ned og vælger penselikonet. Og så kommer der et felt op herover, som er ligesom et blankt stykke papir, hvor vi kan tegne på. Herovre i vinduet, der kan jeg tegne med musen. Og når jeg har gjort det, så kan I se, så kommer det op herover på skærmen. Hvis jeg ikke er helt tilfreds, så kan jeg vælge viskelæderet. Og så kan jeg viske det ud igen. Når jeg tegner på den her måde, så laver jeg det, der hedder et bitmap-billede. Det vil sige, at det består af en masse små firkanter, og det kan man se meget tydeligt, hvis man lige zoomer ind. Så kan I se, så bliver det lidt hakket eller lidt pixeleret, som man også kalder det. Jeg zoomer lige ud igen.
Hvis I kigger her også, kan I se, at der er forskellige funktioner. Der er en pensel. Det var det, vi brugte før. Jeg kan vælge forskellige farver. Og jeg kan vælge tykkelse. Så jeg kan lave forskellige streger med forskellige tykkelse. Jeg kan også vælge malerspanden. Og så farver den alt det, der er hvidt. Jeg kan også vælge den her. Så laver den firkant. Når jeg har valgt den, så kan jeg også justere tykkelsen, og jeg kan vælge, om det skal være udfyldt. Eller om jeg kun vil lave en streg. Nu fik jeg lavet lidt mange ting her, så jeg sletter den lige og prøver igen. Jeg vælger pensel. Hvis man for eksempel skal tegne et landskab, så kan man rimelig hurtigt gøre det på den her måde. Jeg klikker hernede. Det betyder, at den firkant, jeg laver, er helt fyldt ud med farve. Så vælger jeg lyseblå. Og gør det en gang til. Laver en grøn. Sådan, så har jeg en himmel og noget græs. Så vælger jeg penslen. Og justerer tykkelsen lidt. Og så kan man med lidt tålmodighed prøve at tegne et træ. Jeg kan også prøve at vælge udfyldningsværktøjet og klikke, så får jeg fyldt det sidste ud. Der skal lige være lidt grene på træet. Og nogle blade. Prøv at lave den lidt mindre. Sådan, så kommer der også lidt frugter på træet. Hvis man har brug for at tegne lige streger, så kan man vælge det værktøj, der hedder linje. Og så laver den nogle meget lige streger. Så bliver det lidt nemmere for eksempel at tegne et hus. Hvis man ikke er helt tilfreds og ikke vil slette det hele, så kan man bruge pilene heroppe. Fortryd. Og så sletter den det sidste, man har lavet. Hvis man kommer i tanke om, at man godt vil have det alligevel, så kan man bruge den anden. Og så kommer de tilbage. På den måde så kan man eksperimentere lidt med at se, hvad man synes er pænest. Skal det ikke være der, eller vil man godt have det alligevel? Det sidste jeg vil vise, det er, hvordan man laver en baggrund ved hjælp af det, der hedder vektorgrafik. Jeg klikker hernede i venstre hjørne og får en ny baggrund, som jeg selv kan tegne på. Og så hernede, så kan I se, så står der bitmap format, og så står der konverter til vektor. Den prøver jeg at klikke på. Jeg kan se, så kommer der nogle andre værktøjer frem herovre. Vi så før, at bitmap billeder består af en masse små firkanter, det man kalder pixels. Vektorgrafik, det består af linjer, og det vil sige, at man kan forstørre billedet og gøre det mindre, uden at der kommer hakker i det. Jeg starter med at vælge firkanten. Det minder om den firkant, vi lavede sidste gang. Og så prøver jeg at lave himlen. Jeg kan lige justere lidt, så det kommer helt ud til kanten. Sådan.
I kan se hernede, der er to farver. Hvis jeg nu vælger malerværktøjet, så kan I se, så får jeg nogle forskellige valgmuligheder. Jeg kan enten vælge, at det skal være ensfarvet, så maler den med den øverste farve, men jeg kan også vælge, at der skal være en glidende overgang. Og det prøver jeg lige. Så kan I se, så tager den øverste farve, den kommer i toppen, og den mørke farve, den kommer i bunden. Sådan. Jeg prøver lige at lave en firkant mere. Jeg vælger malerværktøjet, og laver en mørk farve, og en lidt lysere farve. Sådan. Indtil videre så ligner det jo det vi havde før. Men nu skal vi prøve at kigge på noget af det, der er rigtig smart ved vektorgrafik. Hvis jeg vælger det her værktøj, der hedder omform, og så klikker på min firkant, så kan I se, der kommer nogle små prikker herude. Dem kan man hive i. Det vil sige, at man kan lave sin firkant om. Og hvis man klikker på linjen, så kan man lave flere prikker. Nogle gange kan det godt være lidt svært at ramme, så skal man lige have lidt tålmodighed. Sådan der. Hvis jeg nu vil lave lidt perspektiv i mit billede, så prøver jeg at vælge kopieringsværktøjet, og så klikker jeg lige en gang på den firkant, jeg lavede før. Og så, hvis man tager fat her i midten, så kan man lige rykke den på plads. Så kan I se, nu har jeg to lag med to forskellige farver. Jeg vælger mit omformværktøj igen. Så laver jeg lidt om på bakkerne her. Og så klikker jeg på den, der nu ligger forrest. Så kan jeg lave lidt om på den også. Vi skal også prøve at lave et træ. Og det gør vi ved at vælge cirkelværktøjet. Så starter vi med at tegne en cirkel. Så vælger jeg igen mit omformerværktøj. Og kan I se, med lidt tålmodighed, så kan vi lave det, der startede med at være en cirkel, om til et træ. Hver gang jeg klikker på linjen, så får jeg en ny prik, som jeg kan rykke med. Så det er hele tiden den samme cirkel. Jeg arbejder med, og hver gang jeg sætter en prik, så får jeg en ny streg, som jeg kan rykke med. Sådan. Jeg laver en ny, vælger en grøn farve til trætoppen. Starter med at lave en cirkel og vælger omformerværktøjet. Og så kan jeg lige forsigtigt begynde at forme figuren, som jeg har lyst til. Det tager lidt længere tid end at frihåndstegne med bitmap. Til gengæld kan man, hvis man har lidt tålmodighed, lave nogle tegninger, der er meget detaljerede på den her måde. Sådan der. Jeg skal også lige have en lille sky. Eller lige den her. Se, nu ser det lidt pudsigt ud med en grøn og hvid sky. Så vælger jeg lige den ensfarvede. Sådan der. Så bliver skyen hvid over det hele. Og jeg vælger skyen. Så kan jeg forme min sky ved hjælp af prikkerne. Og hvis jeg har brug for flere, så sætter jeg bare en ekstra. Så får jeg nogle flere punkter, jeg kan hive i. Det var alt for den her gang. Vi har set på 3 forskellige måder, man kunne lave baggrunden. Vi har set, hvordan man kunne hente det ved at gå ind i biblioteket. Vi har set, hvordan man kunne lave en baggrund i bitmap. Og vi har set, hvordan man kunne bruge vektorgrafik til at lave en baggrund.